nu er jeg fordi her. Det er efterår. Nå, jeg fik det der post der. Jeg har ventet to pakker. Den ene med sådan en lille monitor, jeg har købt. Men den er så blevet taget i tolden, selvom der er betalt det hele af på det og sådan noget. Så er det alligevel blevet taget i tolden af en eller anden grund. Så jeg skal lige have ringet ind og se, hvad fanden jeg kan gøre med det. Altså, om det er fordi, der er blevet skrevet forkert på æsken eller sådan noget. Men der er kassen. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der er sket der. Men jeg skal nok ender nok med at skulle betale det der fucking 160 i afgift, for Post Danmark skal sende mig et brev. Nå, ja ja. Men jeg har fået den anden. Jeg havde købt sådan et rig. Jeg kalder sådan et, jeg hedder vel et rig, sådan et metal rig. Rundt om kameraet, så er det lidt nemmere at holde i, lidt mere robust. Og så kan jeg ligesom også sætte monitoren til og sådan noget. Så det er på nu. Det er ikke noget, I kan se en skid af. Men det er i hvert fald mere robust nu, så for mig at holde i og sådan noget, men det er I nok ligeglade med. Men nu er vi på vej over til min far, mig og Freja. Lige over besøg ham og sige hej. Og ja, så tror jeg, det er det, dagen skal bestå af nu. Så er vi hjemme. Du sover, Freja. Jeg tror, jeg har fundet ud af, hvad der var galt med det der Post Danmark-pis der. Jeg tror, at da jeg har købt selve... Jeg sagde tidligere, at der var betalt alt det der i og sådan noget, men jeg har sgu ikke så meget forstand på det heller. Men jeg tror, det der er problemet, det er, at jeg har købt det, og jeg troede, det blev sendt fra UK, det jeg har købt. Men så har jeg fundet ud af, at det blev sendt fra Kina, så jeg er bare sådan blevet røvrendt af en eller anden Kina-forretning. Altså, de har jo sendt varen, men nu skal jeg betale moms og alt muligt på det, hvor jeg troede, at det blev sendt fra UK, så der ikke vil være noget 12, og så fandt det nu hedder alt det der. Så jeg skal betale moms 12, eller hvad fanden det hedder nu. Men det bliver sådan noget på grund af, at Post Danmark også har sådan noget gebyr oveni, der er 160 kroner, er det ikke det, der står? Jo, det bliver sådan noget 300 kroner, så vidt jeg har regnet ud. Det kan være, det bliver endnu mere. Men sådan noget 300 kroner for en vare, der kostede mig, den kostede mig 500 kroner. Så ja, nå, det er lige meget. Altså, det er noget, jeg kommer til at skulle bruge alligevel. Så ja, nu må jeg bare vente på den. Altså, jeg tror ikke, man kan alligevel ikke købe den. Den vare, den kan man ikke købe på nogle danske hjemmesider, for jeg har kigget efter den, så min eneste mulighed, det var at købe den derfra, så troede jeg så, at den var... Det var også derfor, der er gået så lang tid med at få den, jo. Det er fordi, de har holdt den tilbage, og den kom fra Kina af, åbenbart, og alt muligt, mand. Nå, ja. Men, no hate to Post Danmark, andet end at, eller Post Nord, eller hvad det hedder nu, andet end at 160 kroner for ekspeditionsgebyr. Og så det er det, at de har printet den der mail ud til mig, eller hvad? Og så fordi de er sådan... Jeg gider ikke til at rate lige nu.